tage tankebygninger til fange er, ja, hvad for noget? Hvad er tankebygninger for noget, og hvordan i alverden skal vi tage det til fange, og hvad ligger der i det? Og hvad er det hele for noget? Og bare lige for at sætte ord på, hvad tankebygninger kan være. Bare nogle enkelte eksempler. Det kan være sådan en ting, som rigtig mange mennesker bliver diagnostiseret for tiden, der hedder OCD. Det betyder, hvis ikke du gør sådan, så sker det der. Altså tvangstanker. Man er nødt til at gøre et eller andet. Man kommer ind i et spind af det her, man kan ikke komme ud igen. Det kan være tanker af frygt, panik. Det kan være negative tanker om dig selv. Du duer ikke til noget. Du er ikke okay. Du er smaskfed. Der er ikke nogen, der gider være nærheden af dig. Alle de her ting, som er negative omkring en selv, om ens udseende, ens væremåde, alle de her ting, det kan bare drive en til vanvid, og det kan være enormt svært at komme ud af. Det kan også være ting, man har gjort i sin fortid. Ej, hvor var du et ondt barn. Der er aldrig nogen, der kommer til at tilgive dig. Prøv at se, hvad du gjorde. Prøv at se, hvor mange mennesker du har ødelagt. Helt ærligt. Det kan drive en, og man kan sidde fast i de her ting. Det kan være ting, man er kommet til at gøre. Ikke med vilje, men hvad ved jeg, måske i en opdragelse eller et eller andet, hvor man kan se et resultat, der ikke har været godt. Man kan køre sig ned. Det kan være ting, du ikke kan finde ud af. Ah, men jeg kan aldrig finde ud af noget, og der sker altid uheld for mig, og uanset hvor jeg er og hvad jeg gør, så går det galt. Det kan være gamle tankemønstre, du har taget med ind i dit kristenliv. Det kan også være sygdom, der kører rundt. Bare glem det, du bliver aldrig rask. Du skal ikke gå op til forbøn mere, for der virker alligevel ikke. Nu har der været op 367,5 gang, plus den der gang i sommer, og så den anden gang, du kan huske, du bliver aldrig rask. Og alle de sår, du har fået for det, ha, du skal ikke tro, du bliver rask, fordi Gud han gider ikke dig. Nej, du skal lære noget af det, skal du så. Det er sådan en typisk en satan, han elsker at servere. Du skal lære noget af det. Det kan være selvmordstanker. Ved du hvad, det er meget nemmere, hvis du ikke er her. Bare fis af med dig. Folk, de har det meget bedre uden dig. Øj, hvor den godt nok kan køre rundt i mange mennesker. Det kan være ting som spiseforstyrrelser, for eksempel. Hvor de her tanker, de kører rundt i hovedet. Enten at du er fed, eller du er ulækker, eller du skal have, stå så meget på vægten, eller whatever. Satan, han kan styre dit hoved på så mange måder. Og alt sammen, så er det en del af de her tankebygninger. Listen er enormt lang. Men det her, det er bare for at give nogle eksempler på, hvad er tankebygninger? Fordi vi er jo ligesom nødt til at finde ud af, hvad det er, før vi finder ud af, hvordan vi kan bryde det. Og jeg vil starte med at tage fat i 2. Korinther brev, kapitel 10, vers 3-6. Der står der, nok lever vi som andre mennesker, men vi kæmper ikke som verdslige mennesker. Vores kampvåben er ikke verdslige, men mægtige for Gud til at bryde fæstningsværker ned. Vi nedbryder tankebygninger og alt, som trodsigt rejser sig mod kundskaben om Gud. Vi gør enhver tanke til lydig fange hos Kristus, og vi er rede til at straffe enhver ulydighed, når lydigheden hos jer først har sejret. Wow, den var kompakt. Den er virkelig kompakt. Jeg tager den simpelthen lige en gang til. Prøv lige en gang at høre efter her. Kan I så høre efter? Ej. Nok lever vi som andre mennesker, men vi kæmper ikke som verdslige mennesker. Vores kampvåben er ikke verdslige, men mægtige for Gud til at bryde fæstningsværker med eller ned. Vi nedbryder tankebygninger og alt, som trodsigt rejser sig mod kundskaben om Gud. Vi gør enhver tanke til en lydig fange hos Kristus. Og vi er rede til at straffe enhver ulydighed, når lydigheden først har sejret. Den er dyb, den her. Men hold fast, hvor er der meget sandhed. Ja, det er der selvfølgelig, fordi det er fra Bibelen. Yes. Men det er sådan, vi gør. Og det var det for i aften. Ej, vi dykker lige lidt mere ned i det. Fordi jeg havde sådan, lad os lige prøve at dykke ned i, hvad er det egentlig, Bibelen siger omkring det her ord, tankebygninger? Hvad er det, der står om det? Hvad er det egentlig, det betyder? Nu har jeg givet nogle forklaringer på, hvad det kan være i vores menneskelige forstand.
Men det, der er interessant, det er, at når man slår ordet tankebygninger op ud fra det græske, så hedder det noget med logismos. Jeg er ikke god til græsk, undskyld. Men logismos eller sådan noget hedder det på græsk. Men det, der er interessant, det er faktisk betydningen bag ordet. Betydningen bag ordet er faktisk sund fornuft eller forestilling og fantasi. Det vil sige, den her sunde fornuft, det kan være, hvis vi tænker, jamen, det er da godt at have sund fornuft. Ja, men ofte så kan vores klogskab i forhold til Gud blive vores dårskab. Ting, vi har i vores erfaring, i vores bagage, i vores menneskelighed, kan blive en forhindring for, at vi faktisk forstår Gud. Der står også netop, det er den her forestilling eller fantasi. Og hvad er det for noget? Du duer ikke til noget. Det er en forestilling, der kommer ind. Det vil sige, det er en fantasi, som Satan forsøger at plante i dig, så du virkelig tager det ind, men tror, det er virkelighed. Det er det, tankebygninger er. Det er løgn, du sidder fast i. Du kan ikke komme ud af det. Så kan man være, at man siger, jamen det er jo noget, jeg har gjort en gang, og jeg kan ikke komme ud af det, fordi ej, var jeg godt nok et slemt menneske, og jeg kan ikke tilgive mig selv. Det bliver ved med at køre rundt. Jamen det er da stadigvæk en løgn, for så har du ikke forstået, at du er tilgivet. Sandheden er, at du er tilgivet for det. Løgnen er, at glem det. Du kommer aldrig til at blive fri. Det vil sige, at du kommer til at køre rundt i den her tanke, ting, der bare kører igen og igen og igen og igen, selvom Jesus har gjort det på korset. Det bliver fuldbragt. Hans blod var nok. Og det er lidt sjovt, når man så læser et stykke videre i den her, og kigger på det her, hvor der står, vi gør enhver tanke til lydig fange hos Kristus. Ordet tanke, det er faktisk noema, det er det græske ord noema, men det betyder intellekt. Det var lige det, jeg snakkede om før. Vi tager intellektet til fange. Det betyder også knep. Så det vil sige, vi tager et hvert knep, som Satan har på os, til fange. Wow, det kan altså noget, når man dykker ned i det. Vi tager Satans knep til fange. Eller vi tager det menneskelige intellekt til fange, til lydig fange hos Kristus. Det betyder, at det kan godt være, at det er der stadigvæk, men fordi det er fange ind i lydighed ind for Kristus, så har det værske ord adlyd. Når det er fange, så betyder det, at der er en over. Og hvem er det derover? Ja, det er dig. Det er din ånd, der bestemmer igennem Kristus, hvad der skal ske med det, der bliver plantet i dit sind. Så når man dykker ned i det her bibelvers på den måde, wow, så er det jo enormt stort. Enormt stort. Og når vi går ind og ser, hvordan var det så disciplinerne kæmpede? Fordi man siger, en ting det er, at vi lever som kristne, og vi kan høre om de her ting, og vi ved, at vi skal tage det til fange. Jeg skal nok komme ind på lidt senere, hvad vi kan gøre for at sådan virkelig holde det fast. Men hvad gjorde disciplinerne egentlig? Hvordan levede de deres liv? Det må vi jo tage udgangspunkt i, fordi de havde været i lære hos den bedste lærermester nogensinde. Og der står i 2. Korinther brev, kapitel 6, vers 3-10, der står der, man kan sige, det lyder sådan lidt selvglad, men ikke desto mindre, så tror jeg bare, de er ærlige. Jeg synes, det er så fedt det her. Der står, vi volder ikke anstød med noget som helst, for at tjenesten ikke skal komme i vandry, men anbefaler os selv som Guds tjenester på alle måder. Ved stor udholdenhed, under trængsler, nød, angst, pinsler, fængsel, uro, møje og besvær, søvnløse nætter og sult, ved retsindighed, kundskab, tålmodighed, mildhed, ved Helligånden og altid oprigtig kærlighed, ved sandfærdig tale, ved Guds kraft, ved at bruge retfærdighedens våben til angreb og forsvar, under ære og vanære, under spot og lovord, som vildleder, dog er sandfærdige, som ukendte og dog velkendte, som døende og se, vi lever, som tugtet, men ikke pint til døde, som bedrøvet, dog altid glade, som fattige, der dog gør mange rige, men de, der intet ejer, har dog alt. Wow. Det er deres liv. Det er sådan, de gør med deres liv. Og det, der er så vigtigt også i alt det her, det er, når vi skal kæmpe med Guds våben, på Guds måde,
og ikke med værtslige redskaber, som der står, så er vi også nødt til at gå efter Guds brugsanvisning. Efter det, han siger. Lev sådan her, fordi så kan jeg få lov at velsigne ind i dit liv. Det nytter ikke noget, at du står med et ben i hver lejr. Det kan du ikke. Så vend om. Du kan ikke. Du er nødt til at vælge side. Lunkenhed. Bad. Der står det så klokkeklart i Johannes åbenbaring, hvor der står til en af menigheden, det jeg havde imod dig, det var din lunkenhed. Det er enten kold eller varm. Vend om. Så kan du sidde og føle dig fordømt og tænke, ej, og jeg føler mig ikke helt brændende, og du sidder der og siger sådan, det er helt ærligt. Kan du høre, at Satan er allerede gang i det her nu? Det er jo ikke mig, der fordømmer. Men Bibelen er klar omkring det her. Hvis du føler dig ramt, så er det fordi, du skal gøre noget ved det. Og ikke fordi, du skal tænke, det er bare så synd for mig. Nej, du skal tænke, yes, jeg ved, der er et problem. Så ved jeg kan gøre noget ved det. Halleluja, Jesus, dig og mig, vi skal til at bruge tid sammen. Det er der måden at takle det på. I stedet for at, det er bare så træls, og jeg fik at vide i dag, at jeg var lunken, og nu er det bare rigtig træls, for der står jo Johannes åbenbaring, jeg skal spyttes ud. Det er da også træls at blive spyttet ud. Jeg kan godt se det. Men gør nu noget ved. Vi er nødt til at rette ind. Vi er nødt til at handle på den måde, som Gud han ønsker. I kender Efeserbrevet, måske nogle af jer, kapitel 6, hvor der står, at vi skal iføre os Guds fulde rustning. Det, der er så fedt, det er det, der står lige inden. Der står fra vers 10, i øvrigt, vær stærke i Herren og hans mægtige styrke. Det vil sige, der står ikke her, vær stærke i dig selv, men der står, vær stærke i Herren og hans mægtige styrke. Så det vil sige, du behøver ikke at bære det selv. Nej, du skal lægge tingene ned. Sige, okay Gud, her er jeg. Hjælp mig igennem det her. Jeg gider ikke at stå til ansvar, fordi jeg ved, du bærer mig. Så det er dig, der står til ansvar. Det vil sige, at jeg kaster mine bekymringer på dig, for jeg ved, du har omsorg for mig. Og nej, det er ikke en ansvarsfraskrivelse, men det handler om at gå sammen med Jesus, i stedet for at gå selv. Gå i hans styrke. Så står der videre, ifører jeg Guds fulde rustning. Hvorfor? Så I kan holde stand mod djævelens sniløb. Til for os står kampen ikke mod kød og blod, men mod myndigheder og magter, mod verdensherskere i dette mørke, mod ondskabens åndemagter i himmelrummet. Tag derfor Guds fulde rustning på, så I kan stå imod på den onde dag, overvinde alt og bestå. Og så står der, hvordan man tager den på. Det er en hel undervisning for sig selv. Jeg kan se den inde på lyttiljesus.dk, hvis I er i tvivl. Men hvad hedder det? Det er bare så vigtigt, at vi forstår den her kamp. Det er så vigtigt, at vi forstår, når de her tanker kommer, så er det noget, der bliver plantet. Det er ikke nødvendigvis for os selv. Jeg oplevede rigtig, rigtig meget, da jeg kom til tro, helt i starten. Der blev jeg angrebet i mine tanker. Modbydeligt voldsomt. Modbydeligt voldsomt. Jeg havde været almindelig kirkekristen i mange, mange år. Men jeg havde aldrig været farlig for Satan. Men da jeg virkelig begyndt at bevæge mig, og jeg havde besluttet mig for, at jeg kommer aldrig til at sidde stille mere. Jeg vil ikke. Og det er simpelthen et valg, jeg tog. Jeg vil ikke mere. Det er slut. Nå, så begyndte mine tanker på alt muligt. Alt muligt. I starten, der var der sådan virkelig ord, hvor det var trælse ord mod Gud. Ah, sådan en nar. Sådan en idiot. Ah, det er jo bare tomt snak. Alt sammen rettet mod Gud. Og hvad skete der? Jeg blev ked af det, for jeg troede, det var mig selv. Jeg havde ikke fattet, at Satan kunne plante de her tanker i mig. Jeg blev virkelig frustreret, indtil han blev afsløret. Så når tankerne kom, så kunne jeg vente om, åh Jesus, tak fordi du bare kender mit hjerte. Du er bare fantastisk. Jeg elsker dig bare helt vildt. Så i stedet for, at jeg lod den her tanke, Satan plantede, så frø og slå rod, så vendte jeg den om og begyndte at prise Gud i det. Og jeg oplevede virkelig, hvordan angrebene blev mindre og mindre. Men han forsøgte på alle mulige områder. Alle de områder, hvor han vidste, jeg var svag. En for en for en, hvor han prøvede på det. Og når man ved det, så er det 100 gange nemmere at kunne stå op og finde sandheden frem. Finde ens våben frem. Finde, hvad hedder det, ordet, som er sværet. Finde det frem. Brug det rigtigt. Det blev så meget nemmere for mig. Jeg oplevede simpelthen, hvordan Satan var nødt til at gå et skridt tilbage og bakke.
Og det er bestemt ikke, fordi han er stoppet. Nej, nej, han skifter taktik. Og han er rigtig dygtig til det. Og han prøver igen og igen og igen og igen på alle mulige måder. Det er helt vildt. På alle mulige måder. Jeg ved ikke, om nogen af jer har fulgt med, så har I sikkert set, hvor meget jeg er blevet hængt ud på nettet og alt muligt andet i øjeblikket. Det er meget interessant. Og det er virkelig... Jeg havde bare sådan, da jeg så det, havde bare sådan, nå, okay. Gud, må du bare vil sige dem der. Jeg gad ikke engang høre det. Jeg har ikke engang hørt, der er både lavet videoer og alt muligt andet. Det er meget interessant. Men jeg havde bare sådan, Gud, vil du bare... Det er dit, det der. Jeg gider simpelthen ikke. Det er ikke... Jeg tager det ikke ind over mig. Og jo mere vi stikker snuden frem og går for Gud, jo mere kamp bliver der. Spørgsmålet er bare, tager du det ind? Vender du det ind af som, ej, nu kan I ikke lide mig mere. Nu er der nok et eller andet, ej, det er bare rigtig træls og øv. Så bliver det godt nok en lang dag. Men jeg sendte en velsignelse videre. Og så kom der så video nummer to, så tænkte jeg, nå, okay. Så hørte jeg lige 5 sekunder, så tænkte jeg, nå, Gud, hans problem, vil du bare velsigne ham, videre med min dag. Og jeg tror, det er så vigtigt, uanset hvad der kommer imod jer, for der kommer ting, jeg siger imod jer. Hvis I tør at lukke munden op, lad nu være at tage det ind, som at det er rettet mod jer fra mennesker. Men når I ved, at det er rettet mod jer fra Satan, så ved I, at I er på den rigtige kurs. Så rejs jer op og pris Jesus. Pris ham. Pris ham i jeres sorg, pris ham i jeres glæde, pris ham i jeres svaghed, pris ham i jeres styrke, pris ham dagen lang. Der står i Jakobs brev 4:7, der står der, I skal altså underordne jer under Gud. I skal stå djævlen imod, så vil han flygte fra jer. I skal stå djævlen imod, så vil han flygte fra jer. Hvordan gør man det? Og hvad betyder det? I skal underordne jer Gud. Gør jeg ikke det, når jeg tror på ham? Underordner jeg mig så ikke Gud? Nej, det gør jeg ikke. Men hvis jeg sætter Gud først og siger, okay Gud, dine principper. Faktisk, hvis man slår ordet op, det græske ord, så er det hypotasso. Det er det græske ord for det. Og det betyder at adlyde Gud, eller putte sig selv ind under Gud. Så hvis man putter sig under Gud, så betyder det også, at han har al magt. Det betyder, at det er ham, der sætter dagsordenen. Det er ham, der bestemmer. Lad være med at sætte spørgsmålstegn til de ting, der står i Bibelen. Jamen Gud, helt ærligt, jeg tror ikke på det der, for det kan ikke passe, hvis det der er sådan der. Det der. Stop nu bare. Underordne dig. Når han siger det, sådan det er, så er det sådan, det er. Slut. Jamen jeg forstår det ikke. I don't care. Det er ligegyldigt. Så tag det med Gud. Der er nogle ting, jeg heller ikke forstår. Det er lige meget. Selvfølgelig vil jeg gerne forstå Gud mere og mere og mere. Men hvor er det dog fantastisk, at jeg ikke forstår ham fuldt og helt. For ellers havde jeg jo bare været lige Gud. Og det er jeg ikke, og det kommer jeg aldrig til at blive. Så der er ting, vi ikke forstår, det er okay. Men det betyder, jeg, når jeg underordner mig Gud, så har jeg med min egen frie vilje valgt, at jeg har ingen rettighed over for Gud. Udover dem, han har lovet mig. Og det er godt nok mange. Det er virkelig mange ting, han har lovet mig. Wow! Men i bund og grund, så har jeg ingen rettigheder. Fordi han er min skaber, og jeg er det skabte. Så jeg priser min skaber. Og så har han givet mig en rygsæk med så mange løfter, og så mange værktøjer og redskaber, som jeg fuldt og helt må bruge. Wow! Så hvad er det, vi skal? Det er, vi er nødt til at tage de ting, som Gud har lagt i vores rygsæk hver især, og begynde at bruge det. Begynd at lære, hvad er det for nogle åndens gaver, jeg har fået i mit liv. Det er at bedømme ånder. For eksempel, når tankerne kommer, du ved med det samme, wow, okay, det her, det var et angreb, det var i hvert fald ikke mig. Så begynd at prise Jesus. Og træk på smilebåndet over, at Satan, han angreb dig igen, men du afslørede ham. Fordi der står, at det, der er i mørket, vil komme frem i lyset. Hvem er lys? Jesus. Og vi er kaldet til at være hvad? Verdens lys. Så når mørket kommer ind for at angribe dig, hey, der bliver du lige afsløret, var Satan. Jesus, jeg elsker dig bare for vildt, du er bare for sej. Pris ham, så mister det sit, kloen mister sit greb, når du priser Jesus. Når de der tanker kommer ind, for eksempel med mindreværd,
du har en skæv næse, helt ærligt. Du går nok grim, hva? Når du står og kigger i spejlet. Så i stedet for at kigge på den der næse. Jo, det må du gerne. Men så, wow. Tak Gud, fordi det er dig, der har modelleret mig. Du synes, at jeg var smuk med den her skæve næse. Wow. Tak. Jeg vil betragte den som min nuttede næse fremover. Tak, Jesus. Prøv at sætte ord på. Prøv virkelig med jeres hjerte at komme ind i sådan en taknemmelighed. I stedet for at blive kørt rundt i de der tankebygninger, som du har kørt med hver eneste dag, han har sagt, fra fortiden. De skal ikke med ind i dit nye liv sammen med ham. Det er ikke en del af det. Og ja, så kan man sidde og tænke, men Satan, han kan da ikke proppe så mange tanker ind i mit hoved. Det er da ikke. Jeg tror jo på Jesus. Han beskytter mig jo. Så kan han da ikke. Han kan da ikke. Det kan jo ikke lade sig gøre. Men vi ved, at den gode Peter, han blev angrebet af Satan og forsøgt at få Jesus til ikke at blive korsfæstet. Fordi Satan plantede tankerne i Peter, så kommer det ud af munden. Jesus, han kunne jo godt bedømme under, så han var kontant og sige, så siger han, vi bag mig, Satan. Eller gå om bag ved mig, som der står. Gå om bag ved mig. Kan I se det igen, den her med at underordne sig? Jesus er først. Gå om bag ved mig. Nedenunder mig. Det er lige præcis det, Jesus han gør. Det er lige præcis det, du skal gøre, når du oplever, at Satan han angriber dig herinde. Uanset hvad det er. Og det kan være med alle mulige ting. Det kan også være med sygdom, med smerter, med whatever. For Jesus han har givet dig magten over det. Der står i Lukas evangeliet 10, 17-20, der står der. Og det her, det sker efter, at Jesus han har sendt de her 72 disciple ud for at helbrede det syge og kaste dæmoner ud. Og alle de her ting. Det var ikke bare de der 12. Han sender 72 disciple ud. Så står der fra vers 17 her. De 72 vendte glade tilbage og fortalte, Herre, selv dæmonerne adlyder os i dit navn. Der sagde han til dem, jeg så Satan falde ned fra himlen som et lyn. Se, jeg har givet jer magt til at træde på slanger og skorpioner, og magt over hele fjendens styrke, og intet vil kunne skade jer. Glæd jer dog ikke over, at ånderne adlyder jer, men glæd jer over, at jeres navne er indskrevet i himlen. Den er faktisk lidt vild, den her, når man begynder at dykke ned i, hvad der egentlig er, der står. Først så giver han autoriteten. Disciplene, wow, de finder ud af, at det virker. De har kastet masser af dæmoner ud. De er helt op og kører. Wow, hey, det er bare vildt, folk, de vil bare sat fri, og Satan, han skal bare skride, fordi, wow, Gud, prøv lige at forestille jer, de her 72 disciple, der kommer tilbage. De har aldrig oplevet noget lignende. Folk bliver sat fri. Jeg kunne lige se den der, wow. Og så siger han, jeg har givet jer magt til at træde på slanger og skorpioner. Magt over hele fjendens styrke. Og intet. Og det græske ord for intet, det er enormt spændende. Det betyder nemlig, intet vil kunne skade jer. Overhovedet ingenting. Glæd jer dog ikke over, at ånderne adlyder jer, men glæd jer over, jeres navn er indskrevet i himlen. Hvorfor står der det her? Det står der på grund af, vi skal huske at sætte tingene i proportioner med hinanden. Hvor er det fedt, at Gud han har givet os den her autoritet, den her magt. Men sammenlignet med, at vi faktisk er blevet lovet en plads i himlen, fordi Jesus han har vundet over dødens magt, det er så meget større. Så hvis endelig du tænker, jamen jeg kan ikke lige tage den her kamp op, så glæd dig over, at dit navn er skrevet ind i livets bog. Du bør glæde dig og juble over det hver eneste dag. Jeg tror, nogle gange så fatter vi ikke en bønne af, hvad der sker den dag, vi dør. Vi har ikke en kinamands chance for at fatte bare en brøkdel af, hvad helvede er. Eller hvad himlen er. Jeg tror, hvis bare vi fik lov til at lugte, bare en lille bitte smule lugt fra helvedes flammer. Jeg tror, vi fik travlt med at komme ud og forkynde evangeliet da. Jeg tror, vi kunne nok hoppe op af jubel for, at vi aldrig skulle i helvede. Men vi er blevet lovet et sted sammen med Gud for al evighed. Hvis vi forstod, hvor vildt det er. Amen, hold fast, hvor vil vi ikke være passiv, men hvor vil vi være aktiv.
hver og en i vores omgangskreds. Nogle gange så er det nok godt nok, at vi ikke... Jeg tror, vi bliver skræmt fra vid og sans, hvis vi så det. Men have proportionerne rigtige. Men, når det så er sagt, husk, alle slanger og skorpioner og magt over hele fjendens styrke, og intet vil kunne skade jer. Jamen, hvorfor oplever jeg så? Jamen, hvorfor sker der så? Jamen, hvorfor? Tror du på det her? Tror du på det? Bruger du det? Kender du Guds løfter? Hvis du ikke kender Guds løfter, så er det enormt svært at tro på dem. Du kan ikke vandre i Guds løfter, hvis du ikke læser din Bibel og kender Guds løfter ind i dit liv. Det kan ikke lade sig gøre. Det kan ikke lade sig gøre. Men når du kender Guds løfter, når du kender hans ord, så ved du også, hvilke rettigheder du har. Og du ved, at når Satan han anklager dig, tom snak. Det er tom snak. Han har tabt. Spillet er ude, pomfrit. Men hvis du tror på, at han stadigvæk har magt over, og at spillet ikke er ude, så er det, at man kommer til at køre sig selv ned i en spiral, som er rigtig, rigtig dårlig. Og så får man ondt af sig selv, fordi man ikke helt har begravet sig selv. Man ikke helt har forstået, hvad det betyder at dø fra sig selv. Det er bare så synd for mig selv, synes jeg. Jeg synes, jeg får bare den her tanke, der bare kører ind i mit hoved hele tiden om, at... Jamen, det er så slemt, jeg kan ikke engang sætte ord på det. Men jeg synes, det er synd for mig selv. Og ja, det er okay at være trist og ked af det. Men du er nødt til at forstå. 1. Det handler ikke om dig. 2. Når du finder ud af, at det ikke handler om ham, men om ham, som har skabt dig, så er det, du begynder at kunne finde din glæde i ham. Så er det, du begynder at kunne prise ham, uanset hvad der så sker. Uanset hvad der sker, så kan du prise ham og ophøje ham. Om så hele verden styrter sammen omkring dig, så vil du stå og prise ham, fordi Gud han er den samme. Jeg kan huske en undervisning, jeg hørte på et tidspunkt af Andrew Womack, hvor han fortæller, at hans søn er ude i et trafikuheld og dør. Og han blev ringet op, at ham og hans kone, de skal komme. Han er blevet kørt på ligehuset. Og de skal komme og identificere ham. Og hvad er det, man tænker, når man får sådan en besked? Gud, hvorfor tog du ham? Sådan ville verden tænke. Men det gjorde han ikke. Ham og hans kone, de tænkte, Gud han er den samme i går og i dag og til evig tid. Vi vil prise ham, uanset om han lever eller han dør eller hvad han gør. Gud han fortjener al ære og pris. De havde 5 timer fra deres hjem til ligehuset, og de kører afsted. I de 5 timer, der aftaler de med hinanden, vi priser Jesus hele vejen. Vi taler ikke død, men vi taler liv, men vi priser mest af alt Gud. Så de kørte afsted 5 timer og holdt en lovsangsfest. Har de tabt sutten, eller hvad? Deres søn er lige død. Come on. Nej, de kæmpede ikke med verdens våben. Men de gik i Guds kraft. De kommer ind, åbner døren til ligehuset. Og Andrew han siger, søn, rejs dig i Jesu navn. Og han rejser sig. Det er den Gud, vi tjener. Det er det, der sker, når vores tankebygninger bliver brudt ned, og vi går på Guds løfter. Vil du være død hele dit liv indeni, så bare fortsæt med at gå i verdens løgne omkring dig selv, eller din egen løgne, eller Satans løgne. Vil du have liv, så gå i ham, som er livet. Jesus siger, jeg er vejen, jeg er sandheden, jeg er livet. Pris ham, ophøj ham. Når du priser ham, så bygger du en trone. Det er der, han kan få lov at udfolde sin majestæt ind i dit liv. Det er der, du kan få lov til at se, hvem han virkelig er. Det er, når du ophøjer ham og priser ham og sætter dig selv til side, så det ikke handler om dig. Paulus skriver i hans brev til Romerne, kapitel 12, vers 1-2, så formaner jeg jer, kære brødre,
Og når man formaner, så er det altså, tag jer sammen. Så formaner jeg jer, kære brødre, ved Guds barmhjertighed, til at bringe jeres lemmer som et levende og helligt offer, der er til Guds behag. Det skal være jeres åndelige gudstjeneste. Og tilpas jer ikke denne verden, men lad jer forvandle ved at sindet fornyes, så I kan skønne, hvad der er Guds vilje. Det gode, det som behager ham, det fuldkomne. Altså tilpas jer ikke denne verden, men lad jer forvandle ved at sindet fornyes, så I kan skønne, hvad der er Guds vilje. Det gode, det som behager ham, det fuldkomne. Der er også så mange aspekter i det her. Det er så vildt. Der er så mange ting i det her. Bare sådan en ting. Jeg ved godt, at der er rigtig, rigtig mange, der sidder længes for eksempel efter en mand eller en kone. Hvad vil verden gøre? Okay, gamle dage kontaktannoncer. Nu er det nok datingprofiler. Eller single events. Eller alt muligt plader. Så har du bare ikke forstået, hvem Gud han er. Det er verdens måde at gøre det på. Gud skal nok sende din partner i tiden, som er ret. Stol på, at han sender. Hvis alt dit fokus er omkring, at du mangler en partner i dit liv, så mister du ærligt talt alt det Gud han har for dig, som du kan have fået imens. Når du er klar, tro mig, så kommer der en. Hvis du laver alt det andet gejl, fordi du bliver simpelthen så desperat, du skal have din kvinde eller din mand nu, du hopper med på djævelens galej, du hopper med på verdens taktik, og du får den forkerte, og det ender sandsynligvis ikke særlig godt. Men Gud skal nok finde den, der sætter Jesus Kristus først i alle ting, hvis du stoler på ham. Og hvis ikke du så får den her i den tid, hvor du ønsker, tro mig, Gud har så meget fedt til dig, så du kommer slet ikke til at mangle det. Gå i Guds planer. Stol på, han har styr på det. Lad være med at sidde og bruge så meget energi og tid på det. Øj, hvor har jeg oplevet, at det fylder meget. Og jeg kan godt forstå det. Men det fede af det hele, det er bare, når vi lægger det over til Gud, og bare vandrer med ham. Han har tingene til sin tid, når du er klar. Stol på ham. En anden ting, jeg lige vil tage frem i det her, det er, der står i Matteus evangeliet, det er i forhold til, at Jesus, det her det er kapitel 12, hvis I vil læse hele beretningen, så er det fra vers 22 til 29. Der sker der det, at en blind og stum mand bliver ført hen til Jesus, og han bliver udfriet, og folk er bare sådan helt op og kører, wow, det er vildt det her, øj, hold da op, og de begynder, han gør det ved Satan. Det er djævelens fyrste. Det er da. Det er ikke noget, et menneske selv kan gøre. Og så bliver han ellers bare angrebet og gjort ved. Men det er så fedt. Så han svarer sig på det. Til allersidst, det er fra vers 29, der siger han. Eller hvordan kan nogen trænge ind i den stærkes hus og røve hans ejendele uden først at have bundet den stærke? Først da kan han plyndre hans hus. Hvad er det for en gang sludder, der står her? Prøv lige at læse det igen. Eller hvordan kan nogen trække ind i den stærkes hus og røve hans ejendele uden først at have bundet den stærke? Først da kan han plyndre hans hus. Det, der er tale om her, det er, hvis et menneske har en dæmon i sig, som er nødt til at binde den her dæmon først, før man kan kaste den ud. Hvordan er det med de her tanker, som Satan han propper ind i vores sind? Du er nødt til at binde det. Det betyder ikke, tanke, jeg binder dig i Jesu navn. Jeg vil ikke have dig mere, gå så med dig. Og så går det 10 minutter, så kommer tanken igen. Tanke, jeg siger til dig, jeg binder dig i Jesu navn. Du kan godt slippe mig. Satan, jeg vil ikke have noget med dig at gøre mere. Gå så fra mig. Så går det 10 minutter. Så kommer den sande igen. Jeg har sagt til dig, jeg binder dig i Jesu navn. Så stop dog det her. Hov, hvor en kamp du skal igennem, siger jeg bare til dig, det bliver ved. Det er ikke sådan, det fungerer. For det første,
Ja, når du vil binde tingene, eller løsne tingene, så frasiger dig det stille og roligt. Hvis du får igen den her med, bare lige for at bruge den her igen, du har en skæv næse, og den bliver ved med at køre herinde i mit hoved, og jeg har accepteret nu, at jeg har en skæv næse, og jeg synes, den er grim, og jeg synes, den er ulækker, og det her, whatever. Jeg kigger mig i spejlet. Hvad er første skridt? Jesus, tilgiv mig. Jeg har skabt i dit billede. Jeg bryder bare den forbandelse, jeg har lagt ind over mig selv. Jeg bryder den. Og jeg binder alle de løgne, som er kommet ind i mit sind. Og jeg frasiger mig dem i Jesu Kristi navn. Når du har gjort det én gang, og kun én gang, så er det gjort. Hvis du tror på, at der er kraft i din bøn, så gør du det kun én gang. Hvis du tænker dagen efter, at du skal gøre det én gang til, og én gang til, og én gang til, så har satsen jo egentlig allerede snøret dig med en ny løgn om, at det ikke var godt nok det, du gjorde. Og det vil sige, at den bøn, du bad, den troede du slet ikke selv på. Ups. Så tro på, hvad der står i Matteus evangeliet 18:18-20. Hvad I binder på jorden skal være bundet i himlen, og hvad I løser på jorden skal være løst i himlen. Tro på det. Så når I siger det med jeres mund, når I sætter ord på, så er det gjort en gang for alle. Lad være med at bruge tid på at kæmpe med djævlen. Men tal Guds sandhed. Selvom jeres følelser ikke nødvendigvis følger med. Det kan godt være, at jeg har fået vimmelse over, at den der næse, den er bare så skæv og sidder sådan her. Og det ene næsebord, det er jo tre gange så stort som det andet og alt muligt andet. Whatever. Jesus, tak fordi det er sådan, du har skabt mig. Bliv ved med det. Begynd at holde af det, som Gud han har skabt. Begynd at holde af det. Uanset hvad det er. Det er alt muligt. Det kan være rynker, det kan være altså hele dit udseende. Bare sådan ting som, for eksempel kvinder, der er rigtig mange kvinder, enten så er de for træt af for små bryster eller for store bryster, og der er ingen, der taler om det, for det gør man ikke, og slet ikke i kristne kredse. Uha! Helt ærligt, stil dig foran spejlet og tak Gud for, at han har skabt dig sådan, som han har. Stop med det der mindre værd. Grunden til, at man har mindre værd, er fordi det er proppet ind igennem tv, år på år på år, løgn på løgn på løgn. Hvis ikke dit hår sidder på den rigtige måde, hvis ikke du har den rigtige kontur, når du står foran spejlet, hvis ikke du har six-pack, men kun one-pack. Jeg har one-pack, det er bare for at skjule min six-pack. Men bare for at sige, lad nu være med på satans galej. Prøv nu at stoppe. Og selvom du synes, det er grænseoverskridende og pinligt og alt muligt andet, gå nu ind på Guds præmisser. Gør det nu. Jeg siger ikke, du skal stå og blive sådan stolt skid over dig selv. Men du må godt, wow Gud, tak. Du har skabt mig dit billede. Tak, Jesus. Gør det med taknemmelighed. Og det her, det er kun udseende. Prøv at tænk, hvis du begynder at gøre det ind i alle de andre eller ting i dit liv, hvor det er træls. Tænk så, hvis du begynder at gøre det ind i dit ægteskab, som bare kører af lort til, i stedet for at optrappe en konflikt igen og igen og igen, så stop den dog og begynd at takke Gud for din mand eller din kone, selvom det er rigtig svært. Det handler jo ikke om, hvad du føler. Det handler om, hvor Gud han har sat dig, eller hvor du har sat dig selv i bund og grund, måske nogle gange. Så få det bedst muligt ud af at begynde at tale liv ind i dit ægteskab, eller hvor det nu er, du er. I stedet for tankebygningerne. Ej, jeg er simpelthen nødt til, hvis ikke det her det bliver bedre, jeg er simpelthen nødt til snart at finde ud af, hvordan jeg kan komme ud af det her. Jeg er nødt til at blive skilt snart. Hvor kommer de løgne fra? Hvem er det, der gerne vil have, at du bliver skilt? Det er Satan. Så tal Guds løfter ind i ægteskabet, eller ind i det andet, du nu står i, om det er job, om det er økonomi, eller hvad det er. Lad være at bekymre dig. Lad være med at lade det være tankebygninger, der simpelthen kokser. Jeg siger dig, der er så meget frihed i det her. Når du stille og roligt får skrællet tankebygning på tankebygning på tankebygning af. Og det er på så mange områder i dit liv. Man gør det ikke på din måde, man gør det på Guds måde. Jeg vil sige, det der nok er vigtigst, det er, prøv at blive opmærksom på, hvordan Satan kan proppe tankebygninger ind i dig selv. Fordi det er tit og ofte det, der gør, at du ikke kommer hele vejen hen til Gud. Fordi du sætter en mur op foran dig selv,
imellem dig og Gud. Du kan ikke komme helt derind. Det er det samme for eksempel med lægdom. Hvor har jeg hørt mange gange, når man beder for mennesker, der ikke lige sker noget. Jamen, Gud vil nok lære mig noget igennem det. Det er jo heller ikke alle, der skal blive helbredt. Jeg har selv tænkt de tanker. Jeg havde det selv, da Birte blev bedt for i 15 år, der skete ingenting. Med dengang, hun havde sklerose. Hun gad ikke gå op til forbøn mere. Vi havde ikke lært de her åndelige redskaber. Vi havde ikke lært at holde fast ved ordet. Vi havde ikke lært, hvordan Satan opererede. Vi anede ikke noget om det her. Så det blev bare, åh, Gud, han gider nok ikke mig. Der er ikke noget forbøn mere her. Det gider jeg godt nok ikke, Gud, det må du. No way. Så Satan, han får lov til at styre. Lad nu være med din menneskelige forstand og forstå, hvorfor er det, jeg ikke lige bliver helbredt nu? Hvad er det, der sker? Men bare pris Gud, fordi du bliver helbredt. Tak Gud, fordi det kommer. Tak fordi det slår igennem. Ja, men det har jeg gjort i 8 år, mand. Der er ikke sket noget. Prøv lige at kigge på mig da. I don't care. Jeg har selv prøvet at have nogle skavanker, hvor jeg bare har pris Gud ind i det. Ja, nogen har taget ganske kort tid, fordi jeg virkelig har været udholden. Andre har taget længere tid. Men jeg har altid oplevet, at Gud han kommer med lædom, når jeg tror på det og stoler på det. Satan skal ikke have lov at få fodfæste i mit liv. Det skal han ikke. Og han prøver på alle mulige punkter. Hvis ikke han kan komme igennem på det ene, så prøver han på det andet. Kan han ikke komme igennem på det andet, så prøver han på det tredje. Kan han heller ikke der, så prøver han på det fjerde. Han skal nok finde dine svage punkter. Men hvis du ved det, så er det ligegyldigt, fordi det får dig bare tættere på Gud. Så brug angrebene til at få en dybere og tættere relation til Gud. Så er det næsten lige før, at man er helt taknemmelig, når man oplever de der angreb, når man forstår at kæmpe den rigtige kamp, i stedet for at kæmpe den forkerte kamp.